Hej og velkommen herind på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Vi er tilbage på Final Fantasy Pixel Remaster. Altså når vi når op til Final Fantasy 2, vil jeg nok sige velkommen tilbage til Final Fantasy 2 Pixel Remaster. Hvad sker der? Den hakker. Og så har jeg lige fundet en ny ting. Hvis man trykker på Q, så gør det hele arbejde. Åh, du blev poison. Åh, det er ikke så godt. Åh, den løb sin vej. Kom så. Level 12. Og skal vi se, hvad vi har. Ja, vi har ikke så mange. Nej. Det var ikke så godt, at jeg brugte det hele, men vi skal videre. Og vi skal heroppe af. Jeg ved ikke helt præcis, hvad vi skal helt nøjagtigt. Men jeg ved i hvert fald, at vi skal... du bliver taget på ud. Yes. Og jeg kigger lidt på min telefon, fordi vi er ikke færdige med Mars-grotten endnu, eller hvad hedder den. Og det der, jeg vil undersøge, hvad der ellers er i den mappe. Okay, der har jeg været to. Jeg ved ikke, om jeg er klar til det her endnu. Men jeg ved, jeg har været op fra. Nu skal jeg ned. Og der er ikke mere at se. Jeg kigger lige. Jeg tager den lige herover af, for så er det nemmere for mig at lige at følge med. Okay, 2. Okay, jeg kan ikke huske, om jeg har været her. Okay, det fører ned til... hvad kan det se? Det fører ned til... Okay. Det er lidt svært at finde ud af, hvor det fører hen og alt det der. Jeg kan bare trykke her. Yes. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Hvad jeg kan se, så er der noget herover, jeg skal. Eller herover. Åh nej, er det dem, jeg hader?
Jeg kan ikke huske, om det er dem, der... Jo. Det er dem, jeg havde svært med. Kom nu. Sådan. Flyt dig! Jeg kan ikke engang se. Der er ingenting. Nå. Jeg har en map, der fortæller mig, hvor tingene er. Okay, jeg skal herned. Jeg tror ikke, jeg overlever det her, for at være helt ærlig. Men det er ikke noget, jeg kan blive ved med det her. Okay, jeg skal herned. Og her burde der være noget her. Okay. Jeg tror godt, vi kan klare den, men bare fire. Fire hedder det. Ja, det kunne vi. Sådan. Lad os se. Så, ja, sådan noget her. Potion. Det er altid godt, men... I hvert fald have en high potion til dig. Ja, det er fint. Og så er der noget her igen. Åh, dem har jeg ikke set. Det tror jeg ikke. Hold da op, de slår hårdt. Så der er en her, ja. Brødsvær. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge brødsvær. Oh. Op til nu. Nej. Næste. Du har allerede brødsvær. Nå. Men så er det bare godt, at det er til at tjene penge på. Så kan jeg bare sælge det. Og jeg har jo husk at trykke på Q, så går det en smule stærkere. Okay. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg overlever. Jeg skal se. Så ud til, at jeg skal op ad her. Og hele vejen udenom. Sådan. Ej. Jeg skal nok klare det. Kom så. Sådan. Jeg ved ikke, om jeg klarer den her... Nå, jeg skal udenom her. Sådan. Ej, det burde være nemt nok, de skeletter. Pis. Ej, jeg glemte ingenting. Nej, lad nu være med at bruge dem. Det var dyr.
Jeg bliver nok nødt til at gå hele vejen tilbage, leve mit crew op, og så vender vi tilbage til der, hvor vi sluttede lige sidst her, hvor vi skal være ned til grotte helt nummer 3, hvor vi skal møde en eller anden, jeg tror det er en boss, så det springer vi lige over til. Jeg vil lige sige ting, at det æder med mig heldigt, at da jeg skulle tilbage, blev jeg paralyseret af nogle zombier, og der har jeg kun 17 tilbage. Og det er ikke særlig godt, fordi at jeg har heldigvis rigtig mange penge til at leve op og sove og alt det der og vende tilbage igen. Det var virkelig 50-50, om jeg overlevede eller ej. Det var virkelig hårdt at se, at jeg tænkte, nu dør jeg. Nu dør jeg 100%. Undskyld. Nu skal jeg bare leve alle de her op, og så vende tilbage, hvor vi kom til sidst, og så... Jeg tror ikke engang, jeg vil overleve bossbanen, fordi... Fordi han er sikkert høj. Jeg tror, det er en bossbane, eller så er det en sideboss. Så nu finder vi nok ud af, om jeg klarer den, og hvis jeg ikke klarer den, så er det bare klar til næste episode, for jeg tror... Jeg når ikke mere, efter at jeg prøver at besejre sideboss eller en boss. Så ja, lad os gå derop igen. Så er vi her igen, og jeg har lige gået i en lille smutvej. Og jeg har en map for at hjælpe mig lidt til at finde alle de der grotter, hvor de der hemmelige ting er. Det er lidt snyd, men... Ja, fordi at... Og så er der nogle døre, der ikke kan åbnes før senere i spillet. Og lad os gå ind. Jeg kommer der, så der er en grotte her, som er åben, der ikke skal bruge en nøgle. Nej. Den kan jeg godt tage. Så. Kom så. Og vi skal level op så meget som muligt. Phoenix-tongen er rigtig godt. Og så er der en herover. Okay, vi gør lige noget her. Og der. Sådan. Men vi skal også have lavet op, og der er ikke noget i den der. Det er rigtigt. Men så er der en heller ikke noget i den der. Nej. Vi sparer, fordi at... De er lidt bævlede, dem her. Boom. Kom nu. Kom nu rundt. Tak. Så burde der være noget i den her. Ja, der er der også. Nice. Og så skal vi ned. Den kan vi godt tage. Gør lige der to roller. Godt. Det var der. Så skal vi ned i denne her. Og det kan være også klar. Håber jeg. Fordi jo højere vi level op, jo nemmere er det at besejre monsterne. Fordi så får de mere skade. Og godt, du der gav så mindre at tænke på. Og men det er ikke kun det, vi skal også opgradere vores våben, eller købe nogle våben, der er stærkere. For at gøre det lidt nemmere for os selv. Level 13, godt. Så skulle der være... To kister her, ja.
nej. Nå, men dem kan vi sagtens klare. Okay, det kunne vi så ikke. Ej, jeg har håbet på at gemme på den der Phoenix down. Men jeg synes altid, at det går galt for vores venner. Jeg har ellers håbet på at vente med at bruge den her, til vi var færdige. Så, ja. Jeg er lidt ærgerlig, men godt. Og så skal vi ned til... Bossen er lige nede under os. Men det gør vi ikke nu. Fordi der er to kister, vi stadig kan få endnu. Ej, hvor for høj, mand. Hvorfor så mange slag, altså? Jeg gør lige sådan, det går lidt stærkere. Glemmer det hver gang. Ej, stop. Det er så typisk. Ej. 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 Ej, nej, nej, det bliver bare værre for hver gang. Kom nu, flygt. Ej, det havde jeg ikke regnet med det her. Nå. Åh, oh, fuck. Jeg bliver nødt til at gå ud og spille igen. Eller gå ud af banen, og så vende tilbage til min landsby, og så... Ej... Altså, hvis jeg køber Phoenix Down hele tiden, det er også så dyrt. Jeg bliver nødt til at vende tilbage igen. Hej hej. Så er vi her igen. Efter jeg skulle rende op og lyve mine folk op og gøre mig klar. Så jeg er lige ved at indlade lige at smug kigge her. Så... Det er fandme typisk, det er altid skal jeg. Lige når jeg går ind, men vi tager dem lige hurtigt. Ej, hold nu op. Hold nu op. Sådan. Okay. Jeg laver lige noget hurtigt. Jeg ved ikke, om hvor meget det giver forskel, men jeg gemmer lige hurtigt. Åh, nej. Jeg håber... Okay. Så er det boss-tid. Oh my god. Okay. Og så var det Tundra. Ja. Oh my god. Jeg ved ikke om jeg klarer den. Ej, hold op. Der er ikke nogen måde, jeg kan leve dem op på. Nej. Det går altid ud over den sorte mage. Ej, nu holder det. Ej.
gør lige noget hurtigt, hvis jeg kan nå det. Kom så. Hold da op, jeg ved ikke om de andre også fik noget liv der. Yeah. Yes. Transporter den ikke mig ud af herfra. Nå, det bliver sjovt. Og gå hele vejen tilbage igen. Så er jeg endelig kommet ud derfra. Jeg skal så tilbage til mit til landsbyen igen og hele alle mine team op og alt det der. Og så op i hjørnet, tror jeg, lidt længere op, er der en bygning, jeg skal hen til. Og der er også en eller anden boss, jeg skal besejre, men jeg tror, inden jeg gør det, så vil jeg lige level alle mine karakterer op på level 20, tror jeg. Og ja, for at være sikker på, det her, det ikke sker igen. Men jeg slutter af her, jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Til vi ses igen. Hej hej.